Kærligt bønskrift til E. Jeg beder dig så inderligt, overlev mig. Det burde være en smal sag for dig, som altid har været 10 år yngre end mig. Dog kunne der opstå visse problemer, som følge af, at jeg indtil videre agter at opnå min oldemors alder, nemlig 96-20 år. Det passer jo fint med, at din mor, som den ældste i slægten, blev 86 år. Forestil dig en simultan afgang. Et par minutter eller sekunder betyder mindre i denne sammenhæng. Bare dig og mig, hånd i hånd, ånd i ånd, til døden og så samler, med hvad der er følger eller ej. Dog har en uhyrelig tanke ikke bare strejfet mig, men bidt så fast, nemlig, hvad hvis jeg overlevede dig? Okay, jeg vil få nok at se til. I disse år er det jo trendy at få yngre kvinder at gå på jagt efter seniorguf. Og skønt jeg ikke længere er 83 år, er jeg stadig i stand til at imødekomme visse af deres opskønne behov. Men uden dig ville det føles som en form for tidsfordriv, livsfordriv, dødsfordriv. Og om få år ville disse madammer måske gå over til nekrofili. Hvil i fred ville være ydt. Nej, vi to holder fast ved vores motto, Carpe Diem, i øvrigt navnet på vores dejlige dobbeltseng i Sorgenfri. Grib dagen, grib nuet, øjeblikket, øjeblikkene. Herfra se en uendelig række øjeblikke, som stiler mod fremtiden, vores fremtid. Til uanset hvad har vi fremtiden for os, fortiden med os, nutiden i os. Min elskede, din elskede, hinandens elskede, lad os kysse hinanden og dermed hele universet.